Jeg vil nu snakke om potensfunktioner og bogstavernes betydning inden for potensfunktioner. For en god ordens skyld igen vil vi lige sige forskriften. f af x er lige med b gange x i a. Definitionsmængden vil altid være alle positive reelle tal, og værdimængden vil være alle positive reelle tal. Funktionen går igennem punktet 1,b, så det er ligesom b's betydning, det er hvor det skæringspunkt ligesom er, det er i 1,b. A har betydning for, om den er aftagende eller voksende. Når 0 er større end A, som er større end 1, altså når A er mellem 0 og 1, så er den voksne med en aftagende hældning. Når A er større end 1, er den voksne med en stigende hældning, og når A er mindre end 0, så er potensfunktionen aftagende. Jeg vil fortælle om eksponentielle funktioner, og hvad bogstaverne har af betydning for funktionen. For en god ordens skyld vil jeg lige forklare funktionsforskriften. f af x er lige med b gange a i x'en. Så jeg vil finde ud af, hvad b og a har betydning. Jeg har fundet frem til, at a og b er begge to elementer i alle reelle tal, og a og b er begge to større end 0. A kan ikke være 1, og hvis a er 1, så bliver det så resulterer det i en lineær funktion, og det kan man sige, det er ikke eksponentielt, så derfor er det ikke en eksponentiel ligning, hvis a er 1. B, det er skæringspunktet, og a er hældningskoefficienten, altså hvor kraftigt eller svagt den her ligning nu aftager eller vokser. F er voksende, når a er større end 1, og f er aftagende, når 0 er større end a, som er større end 1. Altså, hvis a er mellem 0 og 1. Logaritmefunktioner til løsning af eksponentielle funktioner. Her har vi en eksponentiel funktion, og for at løse den ved hjælp af en logaritmefunktion skal vi isolere x. Så vi starter med at dividere b på begge sider. Så der kommer altså til at stå a i x'ene lige med y divideret med b. Så sætter vi den naturlige logaritme ind på begge sider, så der kommer til at stå ln af a i x'ene lige med ln af y divideret med b. Så benytter vi os af regneregel nummer 3 herovre, logaritmeregneregel nummer 3, og sætter x uden for parentesen, så der kommer til at stå x gange ln af a lige med ln af y divideret med b. Og det gør vi altså, fordi vi ved, at ln af a i x er det samme som x gange ln af a. Det er vores regneregler igen. Så skal vi bare have divideret med ln af a på begge sider for at isolere x. Så der kommer til at stå x lige med ln af y divideret med b divideret med ln af a. En eksponentiel funktion kan altså løses ved hjælp af logaritmen ved at sige ln af y divideret med konstantleddet divideret med ln af a, altså grundtallet, og så finder vi løsningen. Fordoblings- og halveringskonstanten. T2 er fordoblingskonstanten og fortæller, hvor mange gange x rykker sig før y fordobles. Og herover hvor mange gange x rykker sig før y halveres. Jeg vil føre bevis for fordoblingskonstanten, og da vi har en funktion hernede, og det er en eksponentiel funktion, ved vi, at vi kan sætte b gange a i x'te plus t2 ind i stedet for f af x, og ligeledes herover 2 gange b gange a i x'te. Så vil vi gerne have b'et væk, gør vi ved at dividere med b på begge sider, og da vi har potensregnereglen, så ved vi, at det kommer til, at a i x'te plus t2 kommer til at hedde, eller er det samme som a i x'te gange a t2, og herover lige med 2
gange a i x'te. Så dividerer vi med ax for at få dem væk. Så den kommer til at hedde a t2 lige med 2. Så sætter vi den naturlige logaritme ind på begge sider, så der kommer til at stå ln. Og samtidig så ved vi, at ln af a i t2 er det samme som t2 gange ln af a og lige med ln 2. Så dividerer vi med ln af a på begge sider. Så der kommer til at stå t2 lige med ln af 2 divideret med ln af a, hvis man kan se det. Og dermed har jeg ført bevis for fordoblingskonstanten. Her har vi et eksempel på fordoblingskonstanten. Jeg vil gerne finde fordoblingskonstanten ved den her funktion. Så jeg tager min ligning heroppe, t2 lige med ln af 2 divideret med ln af a. Så jeg tager mit a heroppe fra og sætter 2 ind på a's plads, så det bliver divideret med ln af 2. ln af 2 divideret med ln af 2 har jeg regnet på min lommeregner og ved giver 1. Fordoblingskonstanten for den ligning må altså være 1. Yes. Jeg vil forklare, hvordan man kan finde frem til forskellen for en potensfunktion ud fra 2 punkter på dets graf. Jeg har altså indtegnet punkterne her over x1, y1, har vi her, og x2, y2, som har vi her fra grafen her. Det jeg nu gør, det er, at jeg indsætter x1 og y1 op i funktionsforskriften, så der kommer til at stå y1 er lige med b gange x1 opløftet i a. Og jeg gør det samme for x2, y2, så der kommer til at stå y2 er lige med b gange x2 opløftet i a. Og jeg har nu to ligninger med 2 ubekendte, hvor de ubekendte er a og b. Og det er dem, jeg skal finde frem til her. Det jeg nu gør, det er, at jeg dividerer de 2 ligninger med hinanden. Så der kommer, hvor jeg dividerer venstre side og højre side med højre side her. Så der kommer til at stå b gange x i anden opløftet a, divideret med b gange x i første opløftet a, er lige med y2 divideret med y1. Her står der både b gange ind med b i både tælleren og i nævneren, så derfor er de altså gået ud med hinanden her. Så tegner herover, der således kommer til at stå x2 opløftet a er divideret med x1 opløftet a er lige med y2 divideret med y1. Nu ved jeg, fordi der er den samme eksponent i både tælleren og i nævneren, at jeg kan sætte eksponenten uden for en parentes. Og det har jeg gjort her ved at sige x2 divideret med x1 inden for en parentes. Opløftet a er lige med y2 divideret med y1. Her der har vi også en eksponentiel ligning. Så det vil altså sige, at vi kan bruge den her regel med, at man sætter at a er lige med logaritmen for y2 over y1 divideret med logaritmen for x2 over x1. Og på den her måde er vi altså fundet frem til, hvordan man kan finde a ud fra 2 punkter på potensfunktionens graf. For at finde frem til b, som er den anden ubekendte, der kan vi se heroppe, at hvis man dividerer med x1 opløftet a for den her, og dividerer med x2 opløftet a for den her, så kommer der til at stå b er lige med x1 divideret med b er lige med y1 divideret med x1 opløftet a, eller b er lige med y2 divideret med x2 opløftet a. Og på den måde kan man finde frem til værdien af b. Her der har man så fundet eller fået bevis for, hvordan man kan finde de 2 ubekendte i en potensfunktion ud fra 2 punkter på grafen.